Hvad så der, YouTube? Ej, jeg kommer her. Den her video kommer til Minecraft. Jeg ved godt, lyden den er lidt for høj i starten. Men det må jeg sgu leve med. Noget af det. Ja, ses i videoen. Lejse YouTube, det har jeg godt. I dag, det spiller vi noget. Meget larmende Minecraft. Okay. Ja, det er så dejligt. Nej. Det bliver lidt anderledes. Let's play Minecraft. Jeg får måske skin. I stedet for ikke så skin, så jeg prøver at ligesom at lige spille YouTube, som jeg synes, der er mega stor. Så jeg kan ikke gå igennem der. Jeg kan ikke gå igennem. Jeg var stå nu. Jeg kan gå igennem her. Og det er lige. Men jeg lægger lidt lige nu. Og fordi jeg er på FPS. Ikke fordi jeg kunne full life. Lige nu gør jeg altså ikke noget mærkeligt. Det var 9 FPS, men op med det. Jeg kan huske, at jeg prøvede at optage en video, hvor jeg kørte med 20 FPS, så nogenlunde godt. Men det laggede lidt. Det laggede ikke, faktisk. Fail. Det var faktisk ret godt, men der var lyden ikke. Så til lad jeg være med at lægge op. Og det kunne jeg støtte sig. Jeg sidder lige derfor og siger og timer selv. Meget lang tid siden. Og det er det, fordi jeg har mit nye headset på. Men det er så ikke så god til at optage det lyd. Jeg håber, at den her video den bliver bedre til. Lad os gå. Mind it der. Shit. Jesus. Okay. Ej. Hvis du lige helt sådan rimelig fucked lige nu. Ja, fordi jeg er rigtig meget på grund af at jeg var syg. Og jeg har ondt overalt. Har jeg sgu stadig væk. Ja, nu begynder jeg at passe på købe bedre. Så går vi deroppe og laver ny. Det skal da ikke på den måde. Ja. Jeg hedder Jakob. Ja. Tusind tak. Og det må være her på YouTube. Jeg er glad for. Hej. Godt. Skal ikke bare stoppe denne video her, for jeg er mere sådan utræt i det. Hej, så siger jeg Jakob her. Nej, vi kan godt. Vi skal meget jord. Det er det, vi skal. Jeg stopper ikke videoen. Gas. Gas, mand. Vi laver noget i jern. Skal vi ikke lave noget i en tus? For helvede, synes jeg, vi skal lave noget. Vi skal lave noget. Fuck, jeg er meget crap. Nej, det er utroligt. Se, vi får det igen. Godt. Godt. Så det bliver sgu da dejligt. Det bliver awesome.
gider bare ikke tage den. Jo, jeg tager den. Så smider jeg bare der rent op her. Sådan. Og så alle 1000 her. Og ja. En chance af fanden. Lad os få lavet noget. Tools. Jeg har brugt det. Det var for fri. Det var billigt. Så tog den der. Kæft, jeg snakker. Hvis I ikke hører det. Hvad skal vi lave, hvad jeg er to? Hvis jeg laver to svar. Lave lidt mere. Jeg vil selvfølgelig være lidt til andet. Godt. Lad os gå ned. Jeg prøver at lave sådan en til det. For jeg gad. Jeg skulle bare hurtigt derhen. Ja, så kan jeg. Og så vil jeg lige spørge, hvordan jeg skal starte YouTube. Minecraft video. Og hvad jeg skal sige, så jeg har det her for vel. Ha' det godt. Håber I kommer skade til den aften. Eller. Og vi skulle lige ned. Eller. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Farvel og hej. Ui. Eller hvordan skal det være? Så jeg kommer til at trykke på knappen der. Og jeg vil control first. Så jeg kan tage længere tid. Jeg ved, at det der afsnit, det vil være lidt mere kedeligt. Så Daisy der, det vil være lidt mere kedeligt. Så fik de 5 minutter hus. Det lyder rent godt. Og jeg har fået en mus, der game med. For vildt, og det er den bedste gamermus. Det er en sådan for Gexus. Det er en summermus. Det er nok til at give 510. Nej, 500. Den er mega god, den er mega praktisk. Og man har rigtig godt tag på det. Lad os smile det her. Og så det her. Så kan vi blive det bagefter. Men det er selvfølgelig dig, der laver YouTube, og der er Minecraft-video. For jeg elsker at spille Minecraft. Og Minecraft er også noget, mange på YouTube, de kan godt lide os. Det bliver basket, eller hvad fanden man nu skal kalde det. Så. Nu ligger jeg bare i det. Men jeg kom tilbage, når jeg liggede det hele. Ses. Fanden så. Nå, jeg fik lagt det der, men
jeg stopper videoen her, så siger jeg, Jacob er farvel, og tak fordi I gør så med.